Okay, let's go. Sådan der. Så ind i guldkroppen her. Oh, fuck det. Ej. Fuck, ligger et hul midt i vejen, mand. Over her, over her. Sådan. Fuck det. Hup. Hup. For satan, det kører bare derudad, mand. Bane ever. Nice. I love it. I love it. Så vi skulle... Så vi skulle komme på Andaxis, du. Den er koldt. Op, ej, oj. Sådan. Åh, oh, fuck, jeg er god, man. Fuck. Hvem fuck sætter sådan nogle der? Nej. Stille og roligt, stille og roligt. Så er der. Epsa. Hop. Åh, jeg kan løfte. Åh, shit, der tager på mig. Hop. Så tager vi lige op til. Og så tager vi lige lille. Så er der. Checkpoint. Jeg er bare den bedste til det. Op, ej. Og hvis jeg kan redde den her. Fuck, jeg er god. Få fart på. Få fart på. Skal vi bare i mål, du? Ui. Åh, oh, nej, bakke. Jeg er så dårlig til bakke. Nej, nej, nej. Hip, hip, hip. Nej, nej. Åh, fucking dårlig. Åh. Kom så. Så læner du fremad. Basman, kom så. Stille og roligt. Stille og roligt. Oj, oj, oj. Det mål her. Det mål. Kom nu. Ja! Sådan. Yes! Yes! Så for... Hvad satan? Janne G, har jeg spillet den her plan? Hvad? Hvad har jeg gjort? Fuck det. Jeg slår bare min egen rekord. Det kan jeg bare lade falde. Hop. Hop. One bike! Let's go! Fuld af fart, fuld af fart på. Åh, lastbil, lastbil! Det var tæt på. Perfekt, man. Uff. Åh. Åh. Perfekt. Perfekt. Fato, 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 fato. Okay. Det er fint nok. Platin, det kan vi godt lide. Sådan. Hop. Fart på, fart på. Hop. Ej, ej, for helvede. Længere til. Hop. Hop. Jeg tror ikke, man behøver at få fart på den. Hvad skal man lige... Hop. Sådan der. Så op ad brengen. Åh, det var ikke så svært. Fint, fint. Er der noget? Ej, for helvede. Skal jeg tage den her lorte bakke igen? Nej. Ah. Jeg hader bakke i det her spil. Jeg har slet ikke fundet ud af det. Sådan. Yes. Så lad være fald dernede, tak. I for fun. Check on. Backflip. Ej. Sådan. Rolig. Sådan. Så hopper vi. Høp. Flere bakker, man. Rolig. Yes. Fucking go. Backflipper her igen. Smukt. Smukt. Rolig. Ja, stiger det. Ah, vi skal bruge lidt mere fart her.
Flammus. Lækkert. Så kommer der. Så jeg kommer ordentligt op. Så er det jo meget farligt, hvis jeg får ind nu. Lige præcis. Jeg skal bruge lidt mere fart her. Lidt mere tilbage, lidt mere. Nej! Kom igen. Sådan. Kører det bare, mand. Nej, hvor skal jeg lande ind? Fair enough. I like it.